Hvad er kundekroner? Når du er kunde i Totalkredit, kan du som en særlig fordel få kundekroner, og det kan du høre mere om i denne film. Lån fra Totalkredit får du hos en lang række pengeinstitutter i hele Danmark. Du kan få kundekroner, fordi Totalkredit primært er ejet af en forening af kunder, Forenet Kredit. Som primær ejer af Totalkredit modtager Forenet Kredit størstedelen af Totalkredits overskud. Foreningen ønsker, at en del af deres overskud skal komme kunderne til gode. Forenet Kredit har mulighed for årligt at beslutte at give et tilskud til Totalkredit, og derfor kan Totalkredit vælge at give dig og alle de andre kunder rabat i form af kundekroner. Du får kundekroner hvert kvartal som en rabat på bidragsbetalingen, og beløbet afhænger af, hvor stort dit lån er. Er du privatkunde, og har du for eksempel et lån på 1 million kroner, kan du få 625 kroner i rabat per kvartal. Det vil sige en rabat på 2.500 kroner i alt på et år. Som privatkunde er du indtil videre sikret kundekroner til og med 2029. Hvor mange kundekroner du kan få på sigt afhænger især af Totalkredits resultater, og hvor stort et tilskud Totalkredit måtte modtage fra Forenet Kredit. Har du spørgsmål om kundekroner, kan du kontakte din rådgiver i dit pengeinstitut. Du kan også læse mere på totalkredit.dk/kundekroner og beregne, hvor mange kundekroner du kan få.